Wieso? Ja, bleed up. Set voll. Nice. Hi. Gut Spiller. Nice. Dann war rein, falls es Keks gekauft. Das ist kein Kick. Das war der Horn erste Gang. Oh my god. What? Arriving at the point Gibraltar. Nice, ja. Så kan vi sende det rulle dem. Eller du vil ikke vide, Jesper, mig og Emil har fået vores nye folk til skolen og sådan noget til at sige det færre. Vi har startet kult. Det er ikke for sjov. Hver gang mig og Emil spiller, ikke, så siger vi det færre. Sådan to gange. Wow, to gange. Nej, det... Det er mere end ikke. Lige præcis. Så mange gange mig og Emil siger det til hinanden, hvis I laver et eller andet fejl eller sådan noget i livet, ikke? Så kommer vi, du er så fucking dum. Og Emil, han har sådan en soundboard downloadet på sin computer, til han bare lige kan sætte det på. Og det var så godt. Ja. Det han går ind i den her fucking lortetrap, efter han lige er... Ja, det er færdigt. Også dør. Vi elsker også den her video, hvor I sidder og spiller Porto 2 eller sådan noget, hvor ham der bare råber, kom her ind! Ja. Og flækker mig, Emil, også bare. Den er også bare god. Ja. Det er junk. Junk. Det kan være, du kører double mod Barry måske. Kan måske ikke dive. Så er vi også kun junk. Diva. Vi er Diva. Pusher vi high ground eller? Ja. Vi kan bare gå high ground der. Vi kan stage på den der bro, hvis de gemmer sig derinde. Så det vil sige bare sidde der og se, hvor de er. Åh. Okay. De har Sombra bagfra. De har Sombra. Jeg har en Sigma ved broen, kan vi gå på ham? Okay, han bakker her. Åh nej, det var ikke min... Hvad laver jeg? Det er ikke, sorry, hvad jeg laver lige her. Ja, jeg feeder også. Jeg er bare faldet tilbage, De står rigtig klumpet, så... Jeg tror, den nemmeste, jeg vil fat på, det er Anna. Vi skal finde Anna. Ja, Anna står lige med Diva. Ja, Anna står bare kalenderen. Åh, det var det så ikke mere. Anna står. Han går på mig. Mara, hallo? På kanal 3, 2, 1, før du hopper. Vi skal bare... Ja, en somre til i venstre bygning. Jeg er 5 sekunder 4 på 4. Ja. Ja, det er med bare tage ned, og så skal vi nok, ja. Kom med. Jeg flyver nu. Så, ja. De står jo lidt klumpet op. Junk står... Ja, Junk 3. Jeg tror, jeg prøver at komme op på high ground. Jeg er på Junk. Ja. Hvad? Som er hun nakker mig? Og pas på, vi er... Ja, til position. Han er død. Åh, fuck it. Åh, nej, nej, for at okay, vi har sat en anden plan. Jeg har næsten mit anden bus. Zombie er en linje til venstre. Sebastian, kom. 1, 2, 2, 1. Men ja, deres junk er 1. Han er på deres bro, men... Ja, mig, sorry. Nej, sorry. Ja. Han er gone nu. Jeg fjerner Zombies transfer, kan du høre. Nice. Er du klar? 3, 2, 1, go. Hey, på. Min anden bus klar. Ja, jeg er ansiddet, vi kan ikke nævne. Vi er godt på en anden blade. Han er død. Nice, junk. Lad os kramme dig. Fortsæt mig. Røg død. De vil bag os. Sigma død.
Dima. Så skal I bare lige, baby. Bare lige. Nej, de var fremme. Vi har en nanoblade her. Junk. Junk. Nice. Okay. Dima er med igen. Jeg kan prøve at stikke Anna. Nej, jeg tror bare, vi har den ingen. Anna med. Hvad var det, Summer? Summer du? Øj, hun er lovet. Summer? Hun er død. Men på nu, Dima? Junk, der er skamlen spawn. Han død. Jeg vil love. Diva. Oh. Nice. Okay, det er okay. Bare spil sikkert, vi ikke med at sige. Ja. Eller Tracer. Diva igen. Diva. Sigma low. Jeg bomber mig blank. Okay, bare... Lad os få en nanoblade, den har faktisk. Nej! Åh, jeg er stød. Fuck, undskyld, den stikker. Anna, kan vi gå højere og dashe derfra? Jumper lidt på Pycon, jumper lidt på Pycon. Ja. Ja, vi ender bare. Bare til, når du vil have en anden bus. Mm-hmm. Ja, kan I hoppe fra en af highgrounds eller venstre? Det ser det ikke på mig. Ja. Okay, bare når I tæller ned, så dash jeg ind. Okay. 3, 2, 1. Hop, Diva. Åh, jeg ved ikke, hvor det er på Sigma. Åh, samler på mig. Samler. Godt. Ikke chase ud. Tror ikke det var. Op på skibet, vi kan stage herfra. Ja, op til Simon. Mr. Monski. Sigma op til venstre. Og jungle. Hjælp op. For hvad, I skal fandme. Tommer nede på punktet. Tommer point. Hvordan får du lavet til det? Nerf this! Anna. Hvor er Anton i vores backline? Jeg er død. Åh, jeg er død. Så vi er færdige at kugge på deres hold. Så jeg shopper på flyet. Jeg er klar. Sommer bagfra. Er jeg klar? 3, 2, 1. Jump. Er du med? 3, 2, 1. Jump. Jeg ved ikke, hvor du stiger. Stop til venstre. Men det er okay. Jeg er dig, Werner. Ja. Sommer bagfra. Jeg er blevet hacked. Hvad er det? Ingen er. Kan vi touch point? Jungle. Point! Ja. Skuddet! Jump. Lucy. Jump it up. Du er på. Sig mig så hold ned i tårn. Jeg dør. Reset. Vi skal ud her. I hvert fald gå point. Bare hop ud over. En nanoblade til sidst. Det er fejl. Jeg har med en nanoboost.
Har de beat? De ikke brugt beat, har de? Nej, men de har også fundet skift. Okay, right. Bakker på ham, bakker på ham, bakker på ham. Bare så sender du, når jeg skal give nanoboost igen. Du ser nede, du ser nede. Ja, nede. Okay, gør nu. Væk, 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 væk. Apagando las luces. Åh, nej. Sorry. Det finder jeg, det finder jeg. Ja, ja. Altså, hvis du kom,